15. 15. Frugt og fødevarer. Frugt og fødevarer. Jeg har et jordbær. Jeg har et jordbær. Jeg har en kiwi og en melon. Jeg har en kiwi og en melon. Jeg har en appelsin og en grapefrugt. Jeg har en appelsin og en grapefrugt. Jeg har et æble og en mango. Jeg har et æble og en mango. Jeg har en banan og en ananas. Jeg har en banan og en ananas. Jeg laver frugtsalat. Jeg laver frugtsalat. Jeg spiser en skive ristet brød. Jeg spiser en skive ristet brød. Jeg spiser en skive ristet brød med smør. Jeg spiser en skive ristet brød med smør. Jeg spiser en skive ristet brød med smør og marmelade. Jeg spiser en skive ristet brød med smør og marmelade. Jeg spiser en sandwich. Jeg spiser en sandwich. Jeg spiser en sandwich med margarine. Jeg spiser en sandwich med margarine. Jeg spiser en sandwich med margarine og tomat. Jeg spiser en sandwich med margarine og tomat. Vi har brug for brød og ris. Vi har brug for brød og ris. Vi har brug for fisk og bøffer. Vi har brug for fisk og bøffer. Vi har brug for pizza og spaghetti. Vi har brug for pizza og spaghetti. Hvad har vi ellers brug for? Hvad har vi ellers brug for? Vi har brug for gulerødder og tomater til suppen. Vi har brug for gulerødder og tomater til suppen. Hvor er der et supermarked? Hvor er der et supermarked? Vær venlig.